Hej og velkommen til Trygs Erstatningsportal. Her kan du købe lige hvad du vil. Cykler eller smykker, møbler eller fjernsyn. Der er mange penge at spare, og der er også gavekort, f.eks. til Magasin eller Elgiganten. På alle produkter du køber er der fri fragt. Du er heller ikke begrænset til at købe det samme, som du har fået erstatning for. Du kan købe lige hvad du vil, og du må gerne købe for mere, end hvad du har fået i erstatning. Du kan også vælge at få udbetalt hele eller bare en del af din erstatning kontant. Du bestemmer altså helt selv, hvad du vil. I øverste højre hjørne kan du se, hvor mange penge du har fået i erstatning. Under min skadeopgørelse kan du se nærmere på selve den opgørelse af din erstatning, som dit forsikringsselskab har lavet. Tak fordi du så med, og god fornøjelse med din online erstatning. Har du spørgsmål, så anbefaler vi, at du kigger under hjælp, hvor de mest almindelige spørgsmål er besvaret. Du er også altid velkommen til at kontakte os på enten mail eller telefon.